Mon ikke, vi skulle slette videoen, nogle af os? Jamen det sker, altså den er indstillet på den måde, at borgerne ser kun den, der taler. Altså det er simpelthen sådan, værktøjet er indstillet, at den, der taler, er der også kamera på ude hos borgerne. Yes, fornemt. Ja. Ja, Charlotte, må det ikke, vi bare skal kaste os ud i det, og så må man hoppe på efterhånden, dem der stadigvæk måtte hænge lidt, så kan vi starte stille og roligt. Jo, lad os sige det. Jeg vil gerne byde velkommen her til vores informationsmøde. Sig farvel til dit olie- eller gasfyr. Det er jo noget, vi har arrangeret sammen med Energistyrelsens tjeneste Spar Energi. Og jeg skal lige sige, at jeg hedder Charlotte von Hesberg og kommer fra Hvidovre Kommunes Center for Plan og Miljø. Og jeg arbejder med varmeplanlægning og i det hele taget med at prøve at reducere vores CO2-udledning i kommunen. Og først vil jeg lige præsentere programmet. Først så skal vi bare lige høre kort, hvordan det her digitale møde det fungerer. Og det er Christian Sørensen fra Spar Energi, der kommer til at tælle os lige, hvordan det fungerer. Bagefter så laver jeg en lille præsentation af vores planer i Hvidovre Kommune for ja, hvad skal man sige, hvordan vi gerne vil have, at det udvikler sig på varmeområdet, kan man sige. Og efter det skal vi høre Amo, der er rådgiver fra Spar Energi, kan fortælle om de tilskud, der er, og andre muligheder i forhold til varmepumper, hvis man skal skifte til det. Og til sidst så går vi over fjernvarmeselskab på og fortæller noget om udbygning af fjernvarme i Hvidovre Kommune. Men først vil jeg give ordet til Christian. Ja. Men tak for det. Mit navn er som sagt Christian Sørensen, og jeg kommer til at være sådan, hvad skal man sige, den tilbagevendende ordstyrer, den der vil holde lidt øje med jeres spørgsmål og hjælpe med at sørge for, at det hele det kommer til at fungere på en god måde. Og vi vil jo rigtig gerne have nogle spørgsmål, men vi vil også gerne have dem på en bestemt måde, sådan så vi kan holde styr på, at vi kan følge med i, hvad der sker. Og derfor der vil vi gerne bede jer om at bruge den funktion, der hedder chat nede i bunden af skærmen. Vi skulle gerne have en lille ikon, hvor der står chat på. Det skal I trykke på, og så skulle der gerne komme et lille hvidt panel op, gerne i, som oftest i jeres højre side af skærmen. Og nede i bunden af det her panel, der står der type message here, og der skal I så bare skrive jeres spørgsmål. Man skal ikke tænke så meget over det formfuldendte stavelse og tegnsætninger og alt muligt. Der skal bare skrives et spørgsmål, og så skal man trykke enter, eller skift linje, som det vel hedder på dansk. Og så bliver spørgsmålet vist til os, så kan vi alle sammen se det, og det kan de andre webinardeltagere også. Og på den måde, så kan vi følge lidt med, og jeg vil sidde og læse lidt, og så vil jeg måske en gang imellem afbryde oplægsholderne, hvis der er noget, der tydeligvis har behov for at blive uddybet. Og ellers så vil vi samle op til sidst med en lille snak med oplægsholderne og samle op på de spørgsmål, som der er kommet undervejs. Og jeg vil sige bare lige sådan et par sådan husregler, om man så må sige. Altså Spar Energi, vi har ikke mulighed for at give individuel rådgivning. Altså det vil sige, at vi kan ikke hjælpe jer med helt præcis, hvad der er den helt rigtige løsning til netop jeres hus. Vi er nødt til at holde det på sådan et relativt overordnet niveau. Hvis I ønsker meget specialiseret rådgivning om jeres hus, så bliver vi nødt til at sige, at man skal snakke med en installatør eller lignende, som kan komme ud og kigge på, hvordan ser det rent faktisk ud ude hos jer. Så det synes vi er rigtig vigtigt. Og så, som sagt, som Charlotte også fik sagt, Amro, han vil tale lidt generelt om tilskud og varmepumper og hvad der er muligheder ellers. Og har man spørgsmål til fjernvarmen, så vil jeg foreslå, at vi gemmer det til sidst, når de gode mennesker fra fjernvarme er på, sådan så vi ikke får blandet tingene sammen. Så får vi den bedste snak ud af det. Men det tror jeg sådan set var det vigtigste. Og så, ja. Der er vist ikke andet at sige, Charlotte, end hvis du vil give en lille introduktion, så tror jeg nok, det skal komme til at køre. Og så jo en sidste ting, I skal vide, at vi optager det her webinar. Det har ikke så stor betydning for deltagerne. Det er mere for, at så kan Hvidovre Kommune bagefter gøre det tilgængeligt ude på Hvidovre Kommunes hjemmeside. Så skulle man have en
uovervindelig trang til at gense det her skønne webinar, så er jeg sikker på, at Charlotte hun vil sørge for, at det kommer til at blive muligt på Hvidovre hjemmeside. Det er i hvert fald det, vi har aftalt. Ja, værsgo til dig, Charlotte. Tak skal du have, Christian. Ja, og jeg skal sige, der er jo simpelthen, altså I er jo de særlige udvalgte, der har været enormt mange, der har været interesseret i at komme med til det her møde, til det her webinar. Og der har simpelthen været mange, som vi har været til at afvise og sige, at de må se det efterfølgende på hvidovre.dk. Men det var også derfor, vi optager det. Charlotte, jeg bliver nødt til at afbryde, for der er måske en lille smule usikkerhed omkring tidsplanen. Altså, så vidt jeg kunne se på din plan, jeg ved ikke, Charlotte, nu skal jeg lige se. Ja. Der står faktisk, altså vi snakker om fjernvarme klokken 6, men vi har jo egentlig aftalt, at det her møde slutter cirka 6:30. Ikke? Altså vi kører til cirka 6:30, så der er en god halv times tid til at snakke om fjernvarme. Det er bare fordi, der er en over i chatten, der spørger, hvornår regner vi med at være færdige. Men altså ved 6:30-tiden, sådan i rundetal, er vi færdige. Ja, okay, 6:30, 6:45, tror jeg. Ja, ja. Deromkring. Ikke? Det er så skulle det være på plads. Så er der tid til at få snakket om det hele. Godt. Ja. Det er super. Så går jeg videre til at fortælle lidt om Hvidovre Kommunes nye varmeplan. Og jeg skal lige sige, at den er fuldstændig på tegnebrættet. Vi har kun lige lavet nogle enkelte små skitser, eller man skal sige, så der er ikke noget, der er besluttet endnu. Det her, det er kun vores tanker om fremtiden, hvordan vi forestiller os, at det måske kommer til at se ud. Men det er absolut på tegnebrættet, så I er nogle af de første, der kommer til at høre om det. Og nogle af de emner, vi kigger på, altså det skal lige siges en varmeplan, det handler jo om, at man fortæller, hvordan skal folk varme deres huse op, eller ikke skal, men hvad kan vi tilbyde som kommune i forhold til forsyning i de forskellige områder af kommunen. Men derudover kunne vi godt tænke os, at varmeplanen indeholdt nogle flere ting, og det er jo så det, jeg vil fortælle om nu. Jeg vil ikke fortælle om alt det, der står i varmeplanen, eller skal komme til at stå i varmeplanen. Men det, vi gerne vil snakke om, det er jo, at vi skal have udbygget den grønne fjernvarme. Og det skal vi ikke, fordi at, i Hvidovre er der rigtig meget af det, der hedder tæt lav bebyggelse, altså det vil sige de helt almindelige boliger. Og det er rigtig godt til kollektiv forsyning, fordi man har jo en stordriftsfordel, når man, har opvarmningen samlet. Og det betyder samtidig også, at der er andre kommuner især, som vi hører om, der har problemer med støj fra varmepumper, fordi at når man bor tæt, så kan, hører man jo også mere, hvad der foregår inde hos naboen. Og de har altså nogle blæser og nogle pumper, der larmer. Noget af det andet, vi godt kunne tænke os, at der var noget om den nye varmeplan, det er noget om energifællesskaber. Og det handler om, at borgerne skal være både producenter og forbrugere. Det er faktisk lidt ligesom, man allerede kender det fra fjernvarmen i dag. Og vi har oprettet Danmarks første energifællesskab ude i Avedøre, i forbindelse med det projekt, der hedder Avedøre Green City, som handler om at gøre Avedøre til en bæredygtig bydel. Og det er vi jo rigtig spændte på, hvordan det kommer til at gå. Og hvis det går godt, og det håber vi selvfølgelig, det gør, så vil vi jo rigtig gerne rulle det ud til resten af Hvidovre. Så vil vi gerne arbejde med lavtemperatur fjernvarme, og det betyder, at man skruer fjernvarmen ned til 60 grader, måske helt ned til 45 grader. Og det er jo for, at man har et mindre varmetab i de ledninger, der jo kører rundt fra hus til hus. Og samtidig betyder det også, at det bliver meget nemmere at udnytte den overskudsvarme, der er f.eks. fra alle de virksomheder, der ligger nede på Avedøre Holme, måske fra nogle supermarkeder, fra Hvidovre Hospital, som skal have en stor server, centralt stående for hele Region Hovedstaden. Alt det vil være nemmere at bruge, når man har lav temperatur i fjernvarmen. Men det kræver så også, at man får isoleret bygningerne, så det kommer varmeplanen nok også til indhold noget omkring. Fordi så skal man bruge mindre varme, og så kan man nemlig bruge den her lavtemperatur fjernvarme meget bedre, fordi man simpelthen ikke taber så meget varme ud i bygningerne. Og der har vi indgået et samarbejde med 9 andre kommuner indtil videre i Region Hovedstaden, som også vil arbejde med det her med isolering af bygninger. Så der kommer noget fra os, det er formentlig næste år, der kommer noget kampagne, eller måske noget tilskud, det må vi se, hvad det ender med. Og så skal jeg lige komme med et lille indspark, jeg kommer jo fra plan og miljø, så jeg har nogle kollegaer, der arbejder med jordforurening, og de vil gerne lige sikre sig, at alle er klar over, dem der har oliefyr i hvert fald er klar over, at når de nedlægger oliefyret, så har de også en olietank, som skal sløjfes, og den skal altså tømmes for olie og blændes af, sådan så den ikke kan fyldes igen. Og
Der er en fælles forsikring, en kollektiv forsikring, der bliver betalt af oliebranchen, og den gælder altså indtil 6 måneder efter ophør, sådan så at hvis der er kommet noget jordforurening med olie fra olietanken, så betaler forsikringen for, at man kan få det renset op, så man kan få ren jord igen. Og det er altså en god idé at grave olietanken op og undersøge nogle jordprøver, fordi at når man engang skal sælge sit hus, så vil køber helt sikkert spørge til, om man er sikker på, at der ikke er noget jordforurening. Og det er jo lidt sent at finde ud af, at der er jordforurening på det tidspunkt, for der dækker forsikringen jo ikke længere. Så det er en rigtig god idé at gøre det med det samme. Og så skal man huske at afmelde olietanken hos kommunen, fordi vi har, det står i BBR-registeret, hvor der er olietanke i kommunen. Og så er der et link hernede, der kan I simpelthen gå ind og læse mere, og I kan også der finde den formular, som I skal bruge, når I skal afmelde olietankene. Ja, det var sådan set det, jeg havde. Godt. Jamen, så nu går jeg ud af det her. Ja, det er godt. Og så tror jeg, at vi giver ordet videre til Amro. Og jeg skal bare lige sige, at der er allerede kommet et enkelt fjernvarmespørgsmål ud i chatten. Altså, vi gemmer lige de her spørgsmål ind til vores gode venner fra fjernvarmen har været på, så vi må mane til tålmodighed. Vi skal nok komme frem til alle spørgsmål, men nu giver vi ordet til Amro. Tak skal du have. Og så sørger jeg lige for at dele PowerPointen med det samme. Bum, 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 share screen, og så skulle det da gerne funke. Ja, det ser godt ud. Perfekt. Jamen, velkommen til. Mit navn er Amro. Jeg kommer fra Spar Energi, hvor at jeg er rådgiver derhenne. Og i dag der har jeg små 5-5 minutter til at fortælle jer lidt om, hvilke tilskuds- og fradragsmuligheder der findes. Jeg tænker også, at vi skal tale lidt om varmepumper. Vi skal også tale om energirenovering og det her med, at man egentlig skal sørge for, at huset skal holde på varmen. Men vi går bare i gang fra den ende af. Der er jo kommet nye muligheder for varme i boligen. Det, man har set gennem mange år, det er, at man har typisk haft fjernvarme, og så har man haft naturgas, og så er der også en del, der har haft oliefyr. Og det seneste år, så er der begyndt at ligesom ske en indsats inden for det her med at få skrottet oliefyrene og omstille den til, det kunne være ja, naturgas, fjernvarme eller varmepumper. Og når vi taler oliefyr, så har det faktisk typisk været det, der hedder luft-til-vand-varmepumper eller jordvarmeanlæg. Men det, der så er sket siden da, det er, at klima kommer på dagsordenen. Der er kommet en klimaaftale tilbage i juni måned, og med det har de også besluttet, at CO2-udledningen i Danmark skal jo reduceres med 70% inden 2030. Og et af de tiltag, det er blandt andet den her tilskudsmulighed, jeg skal tale om i dag. Fordi den her tilskudsmulighed kommer også til at påvirke naturgasejere, som der også er en del af i Hvidovre Kommune. Og hvorfor er det egentlig så, at vi skal tale om det her? Det er jo helt klart det her med, at det ligesom er mere miljø- og klimavenligt, men der er også en økonomisk gevinst ved det. Når man egentlig taler om det her med at udskifte sin varmeform, for eksempel hvis man gerne vil gå fra naturgas eller oliefyr til varmepumper, så plejer man helt til at starte med at tale om, jamen, hvor dit hus, er det egentlig godt? Altså, kan det finde ud at holde på varmen? Er der isoleret godt nok i ydervæggene? Er gulvet blevet isoleret? Er vinduerne blevet udskiftet? Har vi fået noget efterisolering på loftet? Det er jo alt sammen noget, som er med til at holde på varmen. Og ved at holde på varmen, så sænker dit varmebehov. Og ved at du sænker dit varmebehov, så behøver du nødvendigvis ikke købe en så stor varmepumpe, for eksempel. Så sparer du også nogle penge der. Og hvad er det så, der egentlig definerer, hvad ens varmebehov er? Jamen, det er jo blandt andet det her med husets klimaskærm, det vil sige ydervægge, gulve, vinduer, loft, blandt andet døre også. Men så er det selvfølgelig også jeres vaner. Har I teenagebørn derhjemme? Jeg har ikke selv nogen teenagebørn, men jeg har selv været teenager. Man går i bad i noget længere tid, end man normalt ville gøre. Som en voksen kan jeg i hvert fald roligt sige. Og det koster jo også noget at bruge en masse varmt vand. Men det betyder også noget, altså ja, antal beboere, og hvordan jeres hus egentlig er placeret i forhold til solen. Har I en sydvendt vinduesfacade, så får I en masse sol ind i dagtimerne, som opvarmer hjemmet.
Det er alt sammen noget, som påvirker dit varmeforbrug. Og hvad kan man så gøre? Jo, en ting, man kunne kigge på, det er det sådan nogle eksempler, vi har herhenne. Det er ikke nødvendigvis skældende for jer alle sammen. Vi tager udgangspunkt i nogle typiske huse her, som er olieopvarmet, og som er fra 1935, det er eksempel, 130 kvadratmeter, rimelig standard. Og der er man kommet frem til, at hvis du efterisolerer din hulmur, det vil sige, måske ikke gå i dybden med hulmur, men ligesom du har ligesom to dobbeltvægge, og så har du noget imellem, hvor der er tomt, eller der er måske kun en smule isolering, og så kan du sprøjte noget isolering derind, for at holde på varme bedre. Hvad gør det? Jamen, så vil du kunne spare omkring 5.200 kroner om året, står der. Efter isolerer dit loft, kan du spare af den lidt mindre investering, men der er så også lidt mindre besparelse i det. Går du for eksempel hen og siger, jamen vi skal have skiftet gulv, så kan man, når nu man lige vil have gulvet oppe, så kunne man også give den tur. Så kunne man efterisolere det, måske få noget gulvvarme eller noget helt tredje. Men man ser typisk, at det er en meget stor investering, at begynde at rive gulv eller fundamentet i kælderen op. Så det gør man typisk i forbindelse med en eller anden form for renoveringsprojekt. Men der er i hvert fald helt klart noget at hente der. Hvis vi så snakker om vinduer, så kan I se, at der er tre forskellige eksempler her. De kan egentlig minde meget om hinanden. Og hele ideen med, at vi egentlig har taget tre eksempler med, det har noget at gøre med, at vi her i Danmark faktisk har en, hvad kan man kalde det, en byggekultur, hvor vi egentlig har gået meget op i kvaliteten af det træ, vi bruger, når vi laver vinduer. Og det gør også bare, at ofte ser vi faktisk, at træet i vinduet, der fejler egentlig ikke noget. Det er kun ruderne, der skal udskiftes, som ligesom holder det her æstetisk flotte vindue, men man kunne udskifte selve ruden for at spare noget energi. Man kan også bare få en fortsatsrude op, så man ligesom bare får en stor rude op foran, som holder på varmen. Men hvis det er et ældre vindue, og det ikke er særlig god stand, så kan man også udskifte hele vinduet. Men det, man kan se, det er faktisk, at energibesparelsen, den er faktisk nogenlunde det samme for alle tre tiltag. Så løsningen er ikke altid bare at udskifte hele vinduet. Så det er jo bare lige noget, som jeg tænker meget godt at have med. Og jeg kan se mange andre energiløsninger på sparenergi.dk, hvor I også selv kan prøve at gå ind og tjekke, hvor meget I kan spare ved forskellige energirenoveringstiltag. Her har vi et eksempel, hvor vi siger, jeg bor i et olieopvarmet hus. Det er 100 kvadratmeter stort. I øjeblikket er der 100 mm isolering. Hvis jeg smed 300 mm isolering, hvor meget kan jeg så forvente at spare? Og det får jeg ligesom at give en idé omkring, hvad er det en, der er bedst at tage fat i. Og nu har vi ligesom talt om, hvordan vi minimerer i jeres varmeforbrug. Og det tager vi så med videre over til det her med varmepumper. Fordi det vi oftest rådgiver jer til, altså borgere, det er at energirenovere, sænk jeres varmebehov, køb en varmepumpe, hvis det er de gerne vil, hvis det er varmepumpe, I er interesseret i. Det kunne også være tilkoblet af fjernvarme for eksempel. Altså det, der er i hvert fald hovedpointen, det er, vi skal af med naturgasfyr, vi skal af med oliefyr, vi skal egentlig også af med pillefyr, altså biokedler også. Men jordvarmeanlæg, fordelen ved det, det er, at du nok får den mest effektive opvarmningsform. Du får også den laveste elregning. For at måske forklare meget kort, varmepumper kører på el. Så det er deres energikilde. Og så du får nok de laveste driftomkostninger. Ulempen det er, du har at gøre med et anlæg, som kræver meget udeareal. Det vil sige, det kræver plads til sådan her jordslanger. Det er ikke særlig store jordslanger, vi taler om. Det er faktisk rimelig tynde. Men de skal ligesom fordeles ud på en græsplæne. Og man ser typisk, at hvis du har en græsplæne på minimum 200 kvadratmeter, så vil du nogenlunde godt kunne få noget jordvarme. Det er så en noget større investering. Altså det koster noget. Det er et lidt større arbejde. Men du vil spare mest i længden. Hvis vi så går videre til, og faktisk vil jeg også lige sige, at det kræver et minimum af vedligehold. Og hvad der menes ved det, det er, at de første jordvarmeanlæg, de kom til for en små 40-50 år siden. Og man siger, at de typisk holder i en 40-50 år.
Og grunden til, at man siger det, det er, fordi de stadig er gået i stykker. Så når man ligesom smider de her jordslanger ned i græsplænen, så holder de også gerne. Så har man så sådan her inderdel. Man har en, ja, hvad kan man sige, et køleskab. Det er nok et køleskabsstørrelse, som står inde i dit brøkers, i stedet for dit naturgasfyr, eller i stedet for dit oliefyr. Det er, vi taler om nogenlunde samme størrelse. Og det skal selvfølgelig udskiftes, ja, hver 15. til 20. år, lidt ligesom et naturgasfyr vil skulle udskiftes. Hvis vi så går videre til luft til vandvarmepumpen, det vil jeg nok kalde den mest populære varmepumpe af de to. Luft til vandvarmepumpen er noget billigere i investering. Og det er jo helt klart, noget, som mange er interesseret i. I stedet for, at du skal give noget omegn af 130.000 for et jordvarmeanlæg, så skal du give omegn af 105.000 kroner for luft til vandvarmepumpe. Vi taler typisk om en smule højere driftomkostninger, dog stadig meget lave, typisk billigere end naturgas, og typisk også billigere, en del billigere end oliefyr. Og det kræver også minimum vedligehold. Der er dog det her, at det er jo, at den lever i luften, så her luft til vandvarmepumpe. Altså hvis vi tager om jordvarmeanlægget, så lever det af varme fra jorden. Luft til vandvarmepumpen lever af energien fra luften. Så du har typisk sådan en udedel stående, lidt ligesom det, du ser på billedet her. Den står med en, ja, i hvert fald, ja, jeg vil nok sige en halv meters afstand til husmuren. Og så sidder sådan en propel i, og den suger så luften ind. Og det, den så gør med den luft, det er, at den, ligesom kører, den suger ligesom energien ud af luften og kører det videre ind i anlægget, som ligger indenfor, og det opvarmer så vandet. Så det opvarmer vandet til os, ja, til os gulvvarme eller radiatorer, hvad I nu har af vandbårent anlæg. Ulempen er, så en udedel kan godt støje. Og når jeg siger, at det kan støje, så man snakker typisk om, at det er omkring et køleskabsstøj. Så det vil sige, du skal ikke stille det ud foran det soveværelsesvindue. Altså, det kan man godt blive skør af, og nok heller ikke ved siden af naboens soveværelsesvindue. Men ellers er det ikke værre end det, kan man sige. Og hvornår er det så en luft til vand varmepumpe typisk larmer? Det vil nok være omkring de her 1-2 grader, hvor det ikke er helt frost, men det er heller ikke helt plusgrader, så varmepumpen er nødt til at afrime, og det er faktisk der, den egentlig larmer mest. Men kører den, altså er vi under de temperaturer, så er det begrænset, hvor meget den støjer. Er vi over de her 1-2 grader, så er det også begrænset, hvor meget den støjer. Og det er så også billig drift. Og det fungerer på samme måde. Indenfor har den en lige så stor inddel som jordvarmeanlægget. Forskellen er bare, at uddelen er i form af en boks med luft- til vandvarmepumpe, og i form af nogle slanger nede i jorden med et jordvarmeanlæg. Så har vi så luft- til luftvarmepumpen. Og der står så i parentes som supplement. Luft til luftvarmepumpen ser man ofte, ja, faktisk helt til stammet. Altså den store forskel mellem luft til luftvarmepumpen og luft til vand og jordvarme, det er, at luft til luftvarmepumpen skal ikke være koblet til et vandbåret anlæg. Det betyder, at I skal forestille, at den puster faktisk bare varm luft ind. Den opvarmer ikke nogen radiator eller noget gulvvarme. Og det er typisk en løsning, man ser meget i sommerhuse. Man ser også nogle huse, som ikke har fået etableret et vandbårent rumvarmeanlæg. Men de fungerer enormt godt i sådan store rum. Hvis du for eksempel har en stue og et køkkenalrum, og det er en dobbeltdør, der er imellem for eksempel, så vil det umiddelbart godt kunne opvarme den del af boligen. Har du mange små værelser, og så vil man nok skulle kigge hen imod nogle andre opvarmningsformer, eller flere luft-til-luft-varmepumper, som man kan fordele rundt omkring hjemmet. De er slet ikke lige så dyre i investeringen. Man kan sagtens finde nogen ned til 7.000 kroner, og der er også nogle bedre modeller, der koster i omegn af 15.000. Det varierer alt efter, hvor meget du vil give for det. Det kræver så også plads til en uddel, så ligger også en boks udenfor, som støjer ikke særlig meget, men den vil være noget mindre end luft-til-vand-varmepumpen. Men den kan så ikke opvarme brugsvand, i det den ikke opvarmer noget vand. Og det er også billig drift, og man ser typisk, at man erstatter for eksempel elvarme med en luft-til-luft-varmepumpe. Men hvis man i form af har et oliefyr eller et naturgasfyr,
som jo opvarmer vandet, så vil man faktisk ikke kigge i den her retning af opvarmningsformer. I et øjeblik, Amro, jeg kan bare lige se, der bliver spurgt lidt til sådan en levetiden på sådan en varmepumpe. Ja. Altså luft til vand. Luft til vand. Er det ligesom et gasfyr, altså de der 15-20 år, eller hvor ofte skal den skiftes ud? Ja, det er det. Det ligger på nogenlunde sammen med levetid. Og det kører også typisk med sådan serviceabonnement, ligesom du har med naturgasfyr, hvor der kommer teknikere fra tid til anden. Jeg tror, det er årligt at tjekke op på, at det hele kører. Så det fungerer på lidt samme måde, og det er jo et sådan luft til vand varmepumpe er lidt ligesom et jordvarmeanlæg, det er et automatisk system, der kører. Ligesom fjernvarmeanlæg også vil køre automatisk, eller et naturgasfyr. Samt for eksempel oliefyr, hvor man selv skal få nogen til at komme ud og hælde noget på, det skal man så ikke med en varmepumpe. Men det holder typisk de her 15-20 år, som mange andre opvarmningsformer også. Yes. Er der andre spørgsmål? Nej, men kører bare videre. Så kører vi videre. Okay. Så har vi fjernvarme. Det vil jeg faktisk ikke komme for meget ind i, for det tænker jeg, det sørger fjernvarmeværket for at tale om. Men det er jo også en opvarmningsform. Hvis I har fjernvarme ude i det område, I bor i, så kan I rimelig tilkoble, kunne jeg forestille mig. Nogle steder tager man penge for det, andre steder tager man lidt mindre. Det kan variere. Det skulle egentlig være rimeligt til, hvis du har et vandbårent rumvarmeanlæg, det vil sige, hvis du har radiator eller kulvarme, så er det rimeligt til at skifte over til fjernvarme, hvis det er ude i jeres område, eller hvis det er på vej. Og så kommer vi lige hurtigt til varmepumper på abonnement. Vi talte jo, når jeg talte om det her med jordvarmeanlæg, og nævner priser på 130.000, eller luft til vandvarmepumpe på 105.000, så kan det jo lyde af mange penge, eller det er mange penge, så kunne man også kigge på andre løsninger, som så er varmepumpe på abonnement. Man skal se lidt ligesom, når man køber en bil eller leaser en bil, det er lidt samme princip. Når du så lejer den her varmepumpe på abonnement, så binder du dig typisk de her 6 måneder, og så fungerer på den måde, at de sørger for servicen, de sørger for strømmen, og de sætter varmepumpen op for dig, og ja, typisk er så en kontrakt på 15 år med en 6 måneders binding, og efter 15 år kommer de og tager varmepumpen ned, og så betaler du som et fast beløb af en art. Og så er investeringen så også noget mindre, så du skal ikke smide lige så mange penge i det på én gang. Vi så går over til tilskud og fradrag og afgifter. Der er jo kommet to puljer, som er særligt relevante for varmepumper. Det er bygningspuljen, og så er det skrotningsordningen. Hvis vi taler bygningspuljen, så er det en pulje, som er sat af til luft til vand varmepumper og til jordvarme pumper og til energirenoveringer. Så hvis du skal have isoleret dit loft, hvis du skal udskifte dine vinduer, så kan du søge om et tilskud. Det er sådan, at den her pulje, den åbnede tilbage den 15. oktober, det vil sige, det er cirka 3 uger siden, og den er faktisk allerede tom. Der har været stor interesse for den, men det er en årlig pulje, så det vil sige, at allerede her efter nytår, første kvartal, der forventer vi, at det så åbner op igen for en ny pulje, og så vil det være ved frem til 2026. Så det vil sige, hver gang der åbner en ny pulje, så går der et par uger, hvor den er åben, eller til den er tom, og så lukker den igen indtil året efter. Så der vil du kunne søge noget, så skal du lige gøre opmærksom på, at du kan ikke både få tilskud fra bygningspuljen og håndværkerfradraget, men tilskudspuljen, altså til samme projekt, men tilskudspuljen er som regel noget større end håndværkerfradraget. Så er der så skrotningsordningen, og skrotningsordningen fungerer på den måde, at det er til varmepumper på abonnement. Det er dem, der skal ud og tilbyde den her abonnementsløsning. De får et tilskud, og det tilskud det bruger de så til at sænke prisen for jer. Så det er ikke jer, der skal søge skrotningsordningen, det gør dem, der tilbyder dem, for eksempel OK. Det er lige med det samme område, fordi vi kan lige så godt få taget det up front, det der med, der bliver allerede nu spurgt til det her med,
hvis man har adgang eller mulighed for fjernvarme, så kan man ikke få tilskud til varme. Præcis, præcis. Lige præcis. Altså, det kommer vi tilbage til, men det, vi kan lige så godt få det sagt med det samme, at altså, fjernvarmen trumfer, om man så må sige, varmepumpen. Ja. Ja. Er der fjernvarme i området, eller er der planlagt fjernvarme i området, så er der ikke mulighed for at søge der tilskud. Så er I ikke berettiget til at få en varmepumpe. I hvert fald ikke med tilskud. Så ja. Og ja, jeg fik snakket om skrotningsordningen. Yes. Så er så den her rabat på elafgiften. Det, der kommer til at ske, det er, at elafgiften er jo i forvejen nedsat, når man driver en varmepumpe. Man ser typisk, at det et hus med en familie på 3-4 stykker, bruger omkring 4.000 kWh på et år. Al den strøm, du bruger over 4.000 kWh, vil så være med en sænket elvarmeafgift, og det er så på cirka de her 85 øre, du får i rabat per kWh. Og her fra 2021, så vil det så være 106 øre, og det vil så være, den rabat gælder for alt det, der er over 4.000 kWh, som er blevet brugt. Og det kræver så selvfølgelig, at du har en varmepumpe installeret og registreret i BBR-registret. Men ja, som I kan se, så stiger rabatten på elafgiften, samtidig så stiger afgiften, den der hedder rumvarmeafgiften, det er den, der påvirker oliefyrsejere og naturgasejere. Så det vil sige, at det vil blive dyrere at opvarme med de fossile brændsler. Vi skal bare lige huske at sige, Amro, det her med, at den her rabat, man skal selv søge, det er vigtigt at huske. Altså... Yes, det er gennem BBR-registret. Det er vigtigt, at man registrerer det i BBR-registret, så har man ret til at få den her rabat i elafgiften. Og man skal selv henvende sig til sit elselskab for at få den rabat. Ja, ja. Ja. Selvfølgelig skal kontakte det energiselskab. Ja. Ja. Yes. Og så, hvis vi taler om den her nye tilskudsordning, hvor meget du kan få, der er nogle eksempler her. Det, der er ved det, det er, at vi siger typisk, at når du har nogle energirenoveringsprojekter, så får du det, der er i omegn af ca. 30% i tilskud. Så hvis vi antager, at du skal udskifte vinduer for en 100.000 kroner, så vil du få 30.000 kroner i tilskud. I det eksempel, så er det... 68.000 kroner, så kan man så også forvente, at det er en noget større investering også, personen skal udskifte vinduer for. I forhold til det her med varmepumpen, så er det defineret ud fra antallet af kvadratmeter, du bor i, og om du tager et energimærke med 2+'er eller med 3+'er. Og du kan se meget mere omkring, hvilket tilskud du kan få ind på det, der hedder tilskudsberegneren, ind på sparenergi.dk. Der taster du dit postnummer ind, din adresse og dit husnummer. Og når du så trykker beregn tilskud, så kommer der sådan en liste op med en masse forskellige tilskudsmuligheder. Du kan så klikke på, hvilke tilskudsmuligheder du er interesseret i, og kan få en idé om, hvor meget du vil kunne få. Der vil også være sådan en lille pil, du kan trykke på, fordi... den gætter jo, hvor mange kvadratmeter vinduer du har. Altså den antager, at hvis du bor i et 140 kvadratmeter hus, så har du så og så mange kvadratmeter vinduer. Men du kan jo gå ud fysisk og måle den, og så kan du faktisk finde ud af, hvor mange du reelt set har, og taste det ind, og så kender du faktisk det reelle billede på, hvor meget du vil kunne få i tilskud. og ja, det her det skal du huske, før du søger tilskuddet. Det er meget vigtigt, at man hverken må... have købt en varmepumpe, eller have købt nogle vinduer, eller have lavet nogle aftaler med en VVS'er, eller altså nogle bindende aftaler med en VVS'er, eller en installatør af en art, før man har søgt om tilskud, og fået tilsagn. Det krav, det gælder, hvad angår varmepumper. Udover det, så er der et ekstra krav, som så handler om energimærkning. Det er, hvis du vil energirenovere din bolig, det vil sige, ikke udskifte varmeformen, men hvis du gerne vil efterisolere, eller du gerne vil udskifte vinduer, så skal du også have et energimærke, som er gyldigt fra efter 1. oktober 2012. Og du kan søge tilskuddet gennem Sparenergi igen. Ja. Og Amro, den tager vi også lige, fordi det plejer vi også at blive spurgt om. Hvad så, hvis man nu ikke har et energimærke på sit hus? Så skal du have lavet et energimærke, hvis du ønsker at energirenovere. Der er mulighed for, hvis nu vi taler om, at det er et... lille beløb, som du gerne vil søge tilskud til, så vil du faktisk også godt kunne få noget tilskud til at få udarbejdet et energimærke.
men det kræver, at det beløb, du får af tilskud, skal være under 20.000 kroner. Er tilskud højere end 20.000, så er du ikke berettiget til et tilskud på dit energimærke. Og der skal man bare ud og finde det, der hedder en energimærkekonsulent. Er det ikke sådan, det hedder? Lige præcis. Ja. Lige præcis. Og det er igen på Spar Energi, at du kan finde en liste over energimærkeskonsulenter. Derudover så vil jeg faktisk gerne lige gøre opmærksom på, at fra den 1. januar 2021, der bliver det krav, at installatører er VE-godkendt, hvis at de gør brug af skrotningsordning. Det vil sige, hvis du skal have en varmepumpe på abonnement, så er det krav, at den installatør, der kommer og installerer den her varmepumpe, er VE-certificeret. Og fra den 1. april, der er det krav, at hvis du gerne vil bruge bygningspuljen, og skal have nogen til at lave noget arbejde, en håndværker eller noget lignende, så skal de også være VE-certificeret fra den 1. april. Så det er bare lige for at have det med. Og I kan også finde en liste over VE-certificerede virksomheder inde på Spar Energi. Og Amro, i rundetal, hvad koster et energimærke at få lavet? Ja, det vil nok være i omegn de her 6-7.000 kroner. Ja. Ja, altså det vil sige, man skal, der er selvfølgelig det der med, at hvis man planlægger små projekter, så kan man få lidt hjælp. Men det er klart, det er jo der er ikke noget rigtig nogen vej udenom det her energimærke, og det bliver man nok bare nødt til at acceptere. Ja. Ja. Og typisk bliver der egentlig udarbejdet en energimærke, når du sælger og køber en bolig. Altså hvis du har købt din bolig, flyttet for nylig, så er der sandsynligvis allerede et energimærke, man kan sætte udgangspunkt i. Så det skal man selvfølgelig starte med at tjekke. Og det kan man også gøre på sparenergi.dk. Ja, men hvis at du har fået lavet nogle energirenoveringer efter det energimærke, så er det ikke længere gyldigt, så skal I have lavet et nyt. Det skal jeg også bare lige være opmærksom på. Godt. Så tænker jeg der nok der. Ja. Og ja, om Spar Energi. Altså i Spar Energi. Må jeg bare lige afbryde? Ja. Der er lige lidt tilskud. Det var det her med, altså nu fik du jo sagt, at puljen for 2020, den er sandsynligvis brugt. Så det vil sige, at ja, altså man skal begynde at tænke på 2021 og forberede sig på det. Og det er jo sådan, det vi hører fra Energistyrelsen lige nu, det er, at ansøgninger bliver ikke overført. Altså det vil sige, at hvis man ikke når at komme med i 2020, så skal man altså søge igen i 2021. Så det giver ikke, der er ikke nogen fidus, der er ikke noget vundet ved at søge nu. Altså man kommer ikke forrest i køen af den grund. Man skal under alle omstændigheder søge igen i 2021. Det er selvfølgelig de samme oplysninger, så det er ikke noget særligt, men man skal søge igen i 2021. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Ja. Og udover det, hvis I allerede har søgt, undrer jeg over, hvornår I får svar, så er det senest den 31.12.2020. Det er blevet lovet fra Energistyrelsen, at der kommer noget. Ja, så bliver der også spurgt til det her, det er egentlig lidt tilbage til det der med varmepumperne, og det er en borger her, som har et oliefyr og supplerer med en luft-til-luft varmepumpe. Altså, der kan man vel godt få tilskud til at skifte det der oliefyr ud, selvom man har en luft-til-luft varmepumpe. Altså luft-til-luft er jo bare i gåseøjne supplerende. Altså det handler vel om at få de her oliefyr skudt af. Er det ikke rigtigt? Det handler om, det er. Til at starte med, så kan man ikke få tilskud, hvis man gerne vil have endnu en luft-til-luft varmepumpe. Der er ikke tilskud til luft-til-luft. Det er kun til luft-til-vand og jordvarme. Det kræver, at din primære energikilde i huset, i BBR-registret, er registreret som oliefyr. Hvis din primære energikilde er luft til luft, så vil du ikke være tilskudsberettet. Men hvis det er oliefyret, så vil du være tilskudsberettet. Yes. Godt. Ja, men så lad os lige køre videre, så ser vi, om der kommer lidt mere her. Yes. Om Spar Energi. Nu har jeg jo talt en del om Spar Energi. Men som vi kan se på det lille billede der, så er det et sted, hvor I kan finde en masse råd omkring, hvad kan man lave i boligen af projekter. Hvor meget kan man egentlig spare ved at udskifte sin varmeform? Hvor meget kan man få i tilskud? Skal man have solceller, skal man ikke? Og så videre, og så videre. Der er masser af værktøjer, og derudover er der sådan en rådgivningstjeneste, hvor man kan ringe ind. Og dem, der sidder i den her rådgivningstjeneste, kommer ikke og giver dig en konkret vurdering eller anbefaling på dit hjem, men kan give dig generel information omkring det juridiske. Det kunne være tilskudsmulighederne. Det kunne også være på
meget grundlæggende plan, altså meget grundlæggende rådgivning, men ikke noget dybdegående. Nej, det var lidt det, vi også startede med at sige, det her med, at vi kan ikke tilbyde rådgivning på den, altså på den individuelle løsning. Altså, vi er nødt til at holde os i sådan lidt generelle termer i forhold til, hvad der kan være en god løsning. Hvis nu, at I gerne vil have nogen, der kommer ud og laver en rådgivning med dybdegående en, hvor I kigger konkret på jeres hus, så kan I få en bedre boligrådgiver ud. De koster så også noget, men de kan give uvildig rådgivning. De prøver jo som sådan ikke at sælge noget. Altså jo, det sælger rådgivningen, men det kunne i hvert fald være en idé. Hvad I ellers finder på SparEnergi, det er det, der hedder varmepumpelisten. Det er en liste, hvor at I får en oversigt over alle de varmepumper, som Energistyrelsen har testet under de danske forhold, altså det vil sige dansk klima. Man kunne forestille sig, at nogle af de her varmepumper er produceret i Kina og andre lande, og kan også være dimensioneret efter andre vejrforhold. Men det her, de er blevet testet, og man kan garantere en eller anden form for effektivitet. Og der får jeg så også energimærket med, og ligesom får et overblik over, hvad der er for nogle varmepumper, som Energistyrelsen i hvert fald anbefaler, at man gør brug af. Og så er der så det her med VE-løsninger og VE, VE-ordningen. Det kommer jeg kort ind på her før, men VE betyder egentlig vedvarende energi. Og det vil sige, at du kan blive certificeret til at opsætte varmepumper. Så det vil sige, at det er en ekspert inden for varmepumper, som er ligesom uddannet i at arbejde med dem. Det kan også være, hvis man gerne vil opsætte solvarme, eller solceller, eller biobrændsel, så kan man også blive VE-certificeret for det. Det er relevant for virksomheder at blive VE-certificeret, og når I går hen og bestiller dem, så bestiller I nogen, som Energistyrelsen ligesom kan stå inden for. De har nemlig taget de kurser, som Energistyrelsen har tilbudt inden for VE-certificering, kan man sige. Ja, og det er jo faktisk lidt vigtigt, fordi inden længe, så kommer der jo det her krav, og jeg vil sige, at det her med at være VE-godkendt, det er jo lidt borgerens, hvad skal vi kalde det, garanti for, at den installation, der bliver foretaget, ligesom er i orden. Så det vil vi jo selvfølgelig i høj grad anbefale, at man kigger og ser, om ikke man kan finde en, der er VE-certificeret. Ja. Så har vi så det, der hedder Casebanken inde på SparEnergi. Der kan I se nogle eksempler på forskellige projekter, der er blevet lavet, og hvilken erfaring de her borgere så har haft med projektet. Og hvis I vil have noget uvildig rådgivning, der er bedre boligrådgiveren, det koster. Der er energimærkningskonsulenten, det koster lidt mindre, og så får I ligesom noget indledende rådgivning, og I får det energimærke. Og hvis der er noget, så er I selvfølgelig også velkommen til at kontakte os, hvor vi også skal give noget rådgivning over telefonen. Og ellers, så har jeg gerne at sige en ring, skriv, spørg, og I skal være mere end velkommen til at tilmelde jer SparEnergis nyhedsbrev. Ja. Det tænker jeg faktisk er rigtig relevant, hvis at man er interesseret i at få fat i den her pulje. Det er sådan, at når du tilmelder nyhedsbrevet, kan du hakke af, at du gerne vil vide noget om tilskud, og så får du en mail fra os, når tilskudspuljen skal til at åbne, så I er forberedt og klar på det. Og det er jo faktisk virkeligheden vores væsentligste budskab lige i øjeblikket, ikke sandt, Amro? Fordi altså, som sagt, lige nu vil vi anbefale, at man ikke sender sin ansøgning ind, fordi sandsynligheden for at komme med i 2020 er ikke så stor. Så derfor skynd jer ind og tilmelde jer nyhedsbrevet, og så brug lidt tid på at orientere jer i ordningen og finde ud af, hvad det er, de her krav, som mere detaljeret går ud på. Er det ikke det, der er vores primære råd lige nu? Jo, jeg vil sige, at den måde, I kan forberede jer bedst på, det er at finde ud af, hvad det er, I gerne vil lave, hvor meget det er, I gerne vil lave, få nogle tilbud. Det skal ikke få tilbud. I skal bare ikke sige ja til noget. I skal ikke have indkøbt noget. Hvis I skal lave en energirenovering, så skal I have et energimærke. Og I skal kunne dokumentere det jer, der ejer det hus, eller ja, det hjem i hvert fald, I bor i. Og så var der en sidste ting. Ja, og så skal I have udfyldt noget, der hedder en ansøgererklæring. Og den finder I også inde på SparEnergi. Har I gjort det, så er I helt klar, når de åbner. Så er det bare med at få vedhæftet filerne, få udfyldt nogle felter, og så er det afsted. Ja. Og så kan jeg se her, nu der kommer lidt flere tilskudsspørgsmål ind her, Amro. Det første, det er det her med,
den her el-rabat, hvad hedder det, afgiftsrabatten på el. Ja, ja. Altså, spørgsmålet går på det her med, at man kan ikke få el-afgiftrabat på luft-til-luft-vandvarmepumper. Altså el-afgiftrabatten går kun, hvis man går fra, altså går til luft-til-vandvarmepumpe. Er det ikke sandt? Ja. Ja, ja. Luft-til-vandvarmepumpe, det er der, den gælder. Godt. Og jordvarmeanlæg også. Ja. Og så er der det der spørgsmål, der bliver spurgt til det her med, at den er, at puljen er tom i gåseøjne. Altså, og hvis man allerede har indsendt AMRO, så skal man slå koldt vand i blodet. Er det ikke rigtigt? Er det ikke sådan, det er? Altså, der er ikke rigtig andet at gøre lige nu. Nej, der er ikke andet at gøre end vente. Vi kan ikke fortælle jer om når energisystemet siger tom, så betyder det, at man ikke skal sende flere ansøgninger afsted i hvert fald. Men dem, der allerede er indsendt, vent og se, hvad der kommer at svare på det. Vi kan ikke sidde og fortælle jer, om I alle sammen får tilskud eller ej. Det vi har hørt, ja. Det er det her med 31. december, og der får man senest svar, og det gælder jo både, hvis man er kommet med, eller hvis man ikke er kommet med, og skulle man være så uheldig ikke at være kommet med, så kan man som sagt bruge præcis det samme materiale til at sende ind igen, når den nye pulje åbner, så på den måde så er arbejdet jo ikke spildt. Men man kan altså ikke, man kan ikke få, hvad skal man sige, individuel sagsbehandling af Energistyrelsen undervejs. Man bliver simpelthen nødt til at være tålmodig. Ja. Ja. Så skal jeg lige se her. Har vi mere? Ja, så er der jo, der begynder jo at komme lidt omkring fjernvarme, men det tror jeg stadigvæk lige, at vi gemmer. Og så bare lige, du ved, for at der ikke er, kan misforstås, AMRO. Hvis man har et naturgasfyr, så er der ligesom to muligheder. Enten så bor man i et fjernvarmeområde, så kan man ikke få tilskud til varmepumpe, eller også så bor man ikke i noget, hvor der er fjernvarme på vej, og så kan man godt få tilskud til varmepumpe. Er det ikke sådan en hovedtræk? Ja, hvis der ikke er noget på vej. Ja, ja. Og det er altså, der er nogen, der spørger til det der med, det kommer vi til, altså jeg er sikker på, at vores gode mennesker fra fjernvarmeselskabet meget snart vil hjælpe med at give indblik i, hvor og hvornår og hvordan der kommer fjernvarme, så de der spørgsmål til det tror jeg lige, vi gemmer i første omgang. Og så der bliver spurgt til det her med, om man kan gense. Ja, altså planen er at gøre det tilgængeligt inde på Hvidovre Kommunes hjemmeside. Hele det her webinar bliver tilgængeligt der. Og så tror jeg bare lige til sidst, inden vi går over til fjernvarme, Charlotte, det var bare lige, jeg ved ikke, om du kan høre mig, men det var bare lige, fordi det noget, vi har været inde på en del på nogle af de andre webinarer, det var det her med støj. Der har ikke været så mange spørgsmål om det i dag, men på mange af de andre webinarer er der blevet spurgt til det der med, om kommunen har nogle regler eller nogle retningslinjer eller et eller andet for, hvordan borgerne skal forholde sig i forhold til det her med støj. Og det er ikke givet, at det findes, men måske kunne du lige sætte to ord på det. Du har allerede lidt snakket om det i starten. Ja, altså man kan sige, at der er jo ikke nogen hårde regler. Der er ikke hårde miljøregler fra kommunens side i forhold til borgerne. Det er virksomhederne, vi regulerer og fører tilsyn med. Men det er jo klart, at hvad skal man sige, der kan være nogen, der henvender sig. Og så vil vi selvfølgelig prøve at se, om ikke man kan finde en løsning. Der kan jo være noget støjisolering, der så skal sættes op, for eksempel rundt om den kasse, man har stående der. Ja. Og det koster så også nogle penge, ikke? Men altså, man kan ikke slå op og se, hvad er reglerne. Altså man, og det er, så det er også lidt noget med at være sådan lidt, hvad hedder sådan noget, tage lidt hensyn, tænke lidt over, hvor den der uddel bliver placeret, og prøve at gøre det så fornuftigt som muligt, så man generer sig lidt som muligt. Altså der er ikke rigtig noget andet at gøre ved det. Det kan være, at man lige skal sige, at man inde på Energistyrelsens hjemmeside, eller er det på Spar Energi, er der sådan en støjberegner, så vidt jeg ved, så man kan prøve at regne ud, hvor det er smart at stille, eller altså, hvor det støjer mindst. Er det ikke rigtigt, Amor? Det er rigtigt. Det kan du faktisk også finde inde på Spar Energi. Så det skal jeg også, det skal jeg også tjekke ud. Og så i det hele taget, det er også bare vigtigt at sige, at det er, ja, man skal prøve at støjisolere sådan en uddel. Og det der ved, det er jo ikke, for den larmer jo ikke som sådan, men det giver sådan en hvad kan man, sådan en form for baggrundsstøj, som måske godt kan blive irriterende at høre på i længden. Ja. Men det er vigtigt. Den kører jo mest om vinteren. Altså det siger jo næsten sig selv. Altså, det, ja. Og der er du også oftest indenfor, kan man sige. Ja. Ikke? Der er man jo ikke udenfor alligevel. Og så skal man også bare huske, at luft-til-vand-varmepumpe lever af luften. Så hvis du afskærmer den fuldstændig med en hæk eller et eller andet,
så er der ikke noget at leve af, for varmepumpen er sådan ikke så effektiv. Så det er en balance mellem effektivitet og støj. Ja, lige præcis. Godt. Jamen, altså, så vil jeg sige, altså, man er selvfølgelig velkommen til at spørge. Amro, han bliver hængende, og så supplerer vi lidt undervejs. Men nu tror jeg faktisk, at vi skal til at give, hvad hedder sådan noget, depression over til vores venner i fjernvarmeselskabet. Og Erik, vil du overtage, så tror jeg, at det er jeres tur nu. Ja, det vil jeg meget gerne. Og tak til alle dem, der sidder og lytter med. Vi er i aften her fra Fjernvarmen tre personer, og det er undertegnet, og jeg hedder Christiansen, og jeg er direktør for Fjernvarmen her. Og så er det Rie Krabsen, som sidder her overfor mig, og hun er markedschef og står for markedsføringen af Fjernvarmen. Og så er det Lars Kyste, der er vores projektingeniør, og som står for alle udviklingsprojekter her i kommunen. Og vi er på grund af nye aftaler i Folketinget, så er vi i fuld gang med at planlægge, hvad der skal foregå på fjernvarmeområdet de kommende år. Vi skal lige have delt en skærm. Jeps. Nej. Lige præcis der. Det er smukt. Godt. Som I kan se, så hedder det indlægge fjernvarme i Hvidovre, og det er den lokale og grønne varmekilde, den lokale. Det handler om, at vi faktisk her i området, i hovedstadsområdet på Vestegn, producerer varme ved forskellige energikilder, og den varme, vi producerer, det er ikke, som mange tror, baseret på kul eller fossile brændsler. Det er faktisk noget af det mest grønne, vi i øjeblikket kan præstere inden for fjernvarmeforsyning, og det er for eksempel hø og halm, og det er for eksempel træpiller og flis, og så har vi selvfølgelig også en del af det, der er affaldsvarme. Og når vi er lokale, så handler det også om, at vi selvfølgelig er en del af lokalsamfundet, vi er tæt kontakt med vores forbrugere, vi gør brug af lokale håndværkere, vi har nogle VVS'er, som er certificeret til at gå ind og håndtere, hvad der måtte være på fjernvarmeområdet. Vi er også grønne, fordi vi arbejder med grøn teknologi, og vi arbejder med at gøre hele fjernvarmeområdet for, skal vi sige, mere over på den vedvarende energi, som eldelen er, hvor vi får flere og flere ressourcer fra vores vindmøller og fra solenergi. Så det er den vej, vi arbejder på, og i en stigende grad noget, der hedder store varmepumper, store kollektive varmepumper, som vi finder er mere attraktive end for eksempel individuelle varmepumper. Det her er et billede af Hvidovre Kommune. Som I kan se, så er stor del af kommunen, den er grøn, og det er fordi, den er tilsluttet grøn fjernvarme. Og det gule område af Øre Stationsby, det er også tilsluttet fjernvarme. De har så deres eget energiselskab ude i Øre med Filmbyen og også af Ørelejren, og så selvfølgelig hele af Øre Stationsby. Men I kan se, at en meget stor del af Hvidovre Kommune er dækket af fjernvarme, og ca. 70% af husholdningerne i kommunen får fjernvarme i øjeblikket. Og sådan har det været siden begyndelsen af 1980'erne, hvor man udrullede fjernvarme i kommunen. Jeg skal også lige sige, at i 80'erne der besluttede kommunen faktisk, at man gerne ville have hele kommunen på overskudsvarme fra Øreværket. Men det fik man ikke lov til fra Energiministeriet, fordi Energiministeriet skulle have solgt på naturgas fra Nordsøen, så derfor blev en stor del af kommunen udlagt til naturgasområdet. Men vi er på vej til at tilbagerulle en ny tanke i Hvidovre Kommune, nemlig at vi alle sammen skal over på fjernvarme. Og der ligger faktisk en vedtaget plan fra 2012, som i forskellige årstal skal sikre, at kommunen har fuld fjernvarme i 2023. Det er den oprindelige plan. Desværre er der kommet brug til maskineriet. Der kommer nogle statslige regler for, hvordan vi skal beregne, at der kan komme fjernvarme i naturgasområder. Og så har det også noget at gøre med de installationsomkostninger, der er, når det er, at vi skal udlægge ledninger i områderne. Og det har gjort, at vi i en årrække har stået i stampe med udbygningen af fjernvarme. Vores sidste projekt er fra 2015 og om
omfatter Risbjerg-kvarteret. Hvis det er sådan, man er i et eksisterende fjernvarmeområde, altså i det grønne eller det gule område, ja, så er vi klar til at installere fjernvarme meget hurtigt. Vi får rigtig mange henvendelser fra folk, fordi det nu er i, ja, skal vi sige, Folketingets ånd, at man udfaser de fossile brændsler, det vil sige naturgas og olie, og derfor er folk nervøse for, hvad der sker med priserne på de to typer af energikilder. Og derfor oplever vi i øjeblikket i de eksisterende fjernvarmeområder en meget stor tilslutning, og især fra nytilflytter til kommunen er der stor interesse for at være med på fjernvarmen. Hvis man er uden for området med fjernvarmen, så er det altså sådan, at vi efter de gældende regler, så må vi simpelthen ikke begynde at lægge fjernvarme i et område. For eksempel hvis man tager Ertebjergkvarteret sådan midt på kortet, så må vi ikke gå ind og sige, hvis der nu er nogle kunder eller en vej, der siger, nu vil de på fjernvarme, så må vi ikke gå ind og anlægge et fjernvarmeprojekt, fordi der er noget, der hedder varmeforsyningsloven, og varmeforsyningsloven kræver, at der skal være et projektforslag, der skal godkendes af kommunalbestyrelsen, før vi i fjernvarme kan gå ind og ændre hele energiforsyningen af området. Og der er, at staten opsat nogle regler for, hvordan vi skal lave sådan et projektforslag, og der er nogle utrolig, skal vi sige, vanskelige beregningsmodeller, som har været vanskelige at opfylde her inden for de sidste år, og derfor så har det været lidt umuligt at komme i gang med fjernvarmeprojekterne. Der er dog sket noget i fredags, fordi der er indgået en aftale mellem en stor del af Folketingets partier om at sikre, at fjernvarme udrulles i hele landet, der hvor der nu er mulighed for at få fjernvarme. Og der er afsat to puljer efter aftalen, og de skal udmøntes i 2021. Det er en pulje, der hedder fjernvarmepuljen, hvor man giver tilskud til fjernvarmeselskaberne for hver tilsluttet enhed, der kommer i nye projekter. Og det gør selvfølgelig, at vi kan meget nemmere og mere prisbilligt udrulle fjernvarme, end vi har kunnet tidligere, og derfor er der mulighed for, at vi på den baggrund kan begynde at igangsætte de projekter, som vi har stået i stampe med. Desuden er der, og jeg skal sige sådan et tilskud til fjernvarmeselskaberne, det er kun i områder uden fjernvarme. Til gengæld er der en rigtig god nyhed, også for dem, der er eksisterende eller er bosat i et af de eksisterende fjernvarmeområder, nemlig at man har afsat penge i noget, der hedder en afkoblingspulje, og der får man simpelthen et tilskud på hver husstand, som bliver afkoblet fjernvarme, og det tilskud, det er på omkring 8.000 kroner. Så der er altså bevægelse for første gang. Jeg endnu har beskæftiget mig med fjernvarme i 25 år, og jeg tror, det er første gang, vi oplever, at der er tilskud til fjernvarme fra statens side. Så det er jo meget positivt, at man nu endelig finder ud af, at vi skal favoriseres på en eller anden led her i fjernvarmeselskaberne. Hvad gør man så her i Hvidovre Fjernvarmeselskab? Vi er som sagt i gang med at vurdere, hvor er der muligheder for meget hurtigt at udrulle fjernvarme. Vi har et projekt liggende hos Hvidovre Kommune, som er det nordlige del nord for jernbanen, noget der hedder Vøjensvej. Og det er et projektforslag, som er en nyskabelse for os, fordi vi har måttet finde nye veje at gå på baggrund af alle de mærkelige regler, der er gældende stadigvæk. Og derfor så har vi nu fundet en ny måde at gøre det på, og det er et forsøg, vi laver nord for jernbanen, for at se, om vi kan udrulle denne her nye form for fjernvarme. Fjernvarmeudbygningens fremtidsudsigter er rigtig positive, set i lyset af de meldinger, der kommer fra Folketinget og politikerne. Og vi vil også sige, at vi nu vender tilbage til den gamle plan med at udrulle fjernvarme i hele kommunen, og vi regner med her i december måned, når Hvidovre Fjernvarmeselskabs bestyrelse har møde, så kan vi begynde at kigge på selve årstal for, hvornår vi går ind i de forskellige områder. Jeg skal lige sige om det, at der er store dele af f.eks. Ertebjerg eller også Præstemosen og Rebæk området, hvor der allerede er indsamlet mange underskrifter for, at folk vil få fjernvarmen. Og når der er underskrifter i forvejen, ja, så kigger vi selvfølgelig på de områder, hvor der er stor tilslutning i forvejen. Det gør der noget nemmere for os rent markedsføringsmæssigt og udrulle fjernvarme. Hvad nu, hvis det er sådan, at man har et naturgasfyr, som ikke virker længere,
Og man vil meget gerne på fjernvarme. Det er der faktisk rigtig mange, der ringer til os om. Og der må jeg sige, at dem kan vi desværre ikke hjælpe, sådan som reglerne er. Vi kan simpelthen ikke gå ind og arbejde med områder eller i områder, der ikke er udlagt til fjernvarme. Og det er vi selvfølgelig kede af, for vi vil meget gerne kunne give alle fjernvarme. Som regel, når folk ringer ind, så siger de, jamen prøv at se, om vi kan holde liv i det gamle naturgasfyr. Bare et par år eller tre mere, så har vi mere klarhed over, hvordan fjernvarmeudbygningen skal foregå i kommunen. Fjernvarme i Hvidovre er det, der hedder et forbrugeret fjernvarmesystem. Det vil sige, det er forbrugerne, der vælger bestyrelsen på en generalforsamling. Erik, må jeg lige afbryde dig en gang? Ja. Det er bare fordi, der er flere, der spørger ude i chatten her. Altså, du ved, sådan helt individuelt. Altså, for eksempel er der en borger fra Grækerkvarteret, som han skriver. Ja. Altså, hvordan skal man, hvis nu man er en individuel borger, der er i et af de her grå områder, altså, hvordan kan man vide, hvad horisonten er? Altså er det 2-3 år, vi taler om, eller hvordan skal man forholde sig, hvis man er i et af de grå områder, helt konkret? Ja, altså, det jeg som kan sige her, det er, at vi er nu på baggrund af de nye tilskudsregler. Der er vi i gang med at lave en udbygningsplan med årstal, ligesom vi havde en udbygningsplan tilbage i 2012, hvor vi helt præcist havde defineret, hvilke årstal kommer vi i de enkelte områder. Ja. Og jeg kan ikke komme det nærmere, fordi et fjernvarmeprojekt er jo typisk et projekt, der varer mellem 1 til 2 år for et område. Og det vil sige, før vi er færdige med et område, jamen så skal vi selvfølgelig allerede begynde at planlægge det næste område, men vi skal jo også have mulighed for at følge med. Altså at vi sikrer, at det, der bliver installeret, også er professionelt installeret og opfylder alle de krav, som vi stiller. Så det er også et logistisk spørgsmål for os at kunne følge med i det her. Men når vi har haft møde i Hvidovre Fjernvarmeselskabs bestyrelse her i december måned, så har vi mere klarhed over, hvordan vi skal have en egentlig udbygningsplan. Der bliver også spurgt, Erik, til det her med prisen, altså fra den enkelte borger. Ja. Hvor ligger vi henne? Det kommer vi lige tilbage til. Det kommer vi tilbage til. Undskyld, det er godt. Lars, kom ind på det. Det er godt. Jamen, der er flere spørgsmål. Ikke lige til det her, så kan vi altid komme tilbage. Der er noget, men det tror jeg, vi tager til sidst. Men lad os bare gå videre. Ja. Jeps. Men altså, nej, for lige at vende tilbage til det forbrugerede system, så er der altså forbrugerne, der styrer fjernvarmeselskaberne her i Hvidovre. Og det vil sige, at der ikke er nogen, der har overskud, der skal puttes i egne lommer. Det er sådan, at årets overskud på fjernvarmedelen, eller underskud, det dækkes af de forbrugere, der er tilsluttet fjernvarmedelen. Og det betyder også, at når man har fået en stikledning, så er det ikke en selv, der hænger på, om stikledningen er udtæt om for eksempel 60 år, men det er så fællesskabet, der sørger for at udskifte stikledninger, der er nødvendigt at udskifte. Så man hænger altså ikke på noget selv i forbindelse med fjernvarmeselskabets installation af koblingerne til fjernvarmen. Godt. Og så er det, Lars, er der nogle spørgsmål? Nej, altså ikke noget indtil videre, ikke noget, jeg synes, vi skal samle lidt sammen til sidst, men det kører fint, lad os bare køre videre. Så kommer vi til prisen. Som det er på nuværende tidspunkt, så får man en stikledning for 25.000, og det er sådan set lige meget, hvor man bor henne i sådan et område der. Og for de penge, der graver vi så en ledning ind i huset og afslutter med 2 haner, hvor man så er tilsluttet sin installation. Og derudover skal man så have en fjernvarmeunit til. Vi kører ikke en direkte fjernvarme her i Hvidovre, så man skal have en unit, som ligesom, tager varmen fra det, der kommer ind i huset, og så overføre det til hvad vi har inde i huset i varmesystemet. Og der skal man forvente omkring 45-50.000. Altså man kan lidt, det er meget simpel station, installation, så kan det blive lidt billigere. Og til gengæld, hvis det er meget kompliceret, kan det selvfølgelig også blive lidt billigere. Hvad med de indre installationer? Altså de indre installationer, der bruger vi jo fuldstændig det samme, som hvis man har oliefyr eller gasfyr. Så man tager sådan sin gaskedel og oliekedel, og den tager man ud, og så tilslutter man sin fjernvarmeunit i rørvandet i forvejen. Og i den samme installation, der skal man regne med, det bliver så 75-75.000. Ja.
Og bare lige sådan, så der ikke, der ikke er nogen misforståelse her, fordi at, vi har jo talt om tilskud til fjernvarme også. Men det er jo et tilskud, som I som fjernvarmeselskabet får. Det er ikke et tilskud, borgeren får. Altså, ja. det skal gøre det. Ja. Der er ikke direkte tilskud til fjernvarme eller til den enkelte borger. Når vi laver et nyt område, så kan vi få, kan fjernvarmeselskabet få et tilskud til det nye område, og dermed kan vi gøre det billigere for de enkelte forbrugere. Men det gælder som sagt kun for de nye områder. Ja, og det er ikke noget, borgeren selv skal søge, det er noget, I tager af. Det, de kan få tilskud på den enkelte borger, det er, hvis man har gas, fordi der skal man betale for at få det afkoblet gas, og det kan man få et tilskud til. Yes. Også i eksisterende områder. Godt. Men generelt set, så de tilskud, der bliver lavet til fjernvarme, det er så først fra 2021. Yes. Godt. Normalt, når vi laver kommer med nogle nye områder, eller laver noget kampagne i et eksisterende område, så laver vi en pakkepris, så folk egentlig ikke behøver at gøre noget selv. Hvor vi både laver stikledningen, og vi sørger for, at der kommer nogen, der sætter en unit op. Så det er en helt færdig installation, men og det gamle varmekilde vil også fjerne. Og det har vi så tidligere kunne levere for 65.000. Det er jo så, når vi laver en kampagne, så kan vi jo gå ud og få fat i nogle håndværkere og få dem til at give en god pris på at levere alle de her smarte. Yes. Og i de situationer, der plejer vi også at køre med en løsning, hvor man simpelthen kan låne pengene direkte fra fjernvarmeselskabet, og så afdrage det over 5, 10 eller 15 år, den her installation. Yes. Og hvis et 15-årigt lån på 65.000 med en rente på 1,5% betyder det 400 kroner om måneden. Godt. Den årlige varmepris for det varierer naturligvis fra hus til hus, men det man som udgangspunkt plejer at kalde for et standardhus, når man på 130 kvadratmeter og bruger 18 megawatt. Der bliver den årlige varmepris med fjernvarme, den bliver lige godt 14.000 kroner. Yes. Fjernvarmeunit, den har en levetid på i hvert fald 25 år. Altså min egen derhjemme, den har jeg lige skiftet her for et par år siden, den nåede de 35. Ja. Og der er stort set ikke noget service på den. Vi regner omkring 450 kroner om året i service, som man går og sparer op, hvis der kommer en eller anden lille reparation ind over årene. Okay. Så er der bare sådan et helt lavpraktisk spørgsmål, hvis man nu gerne vil... Jeg vil gerne have fjernvarme. Altså, skal man skrive til jer, eller hvordan, altså, hvordan tilmelder man sig fjernvarme, bliver der spurgt, om man så må sige. Hvordan giver man udtryk for sin interesse? Helt lavpragt, så skriver man til os, og så tilslutter vi en kontrakt. Ja. Eller tilsender vi en kontrakt til dem, som man så kan underskrive, og så kommer vi ud og installerer fjernvarme hos jer. Ja. Så det er lige nu her, der skal man så selv sørge for en VVS til den indvendige del. Men vi har nogle forventninger om her i nye år, at vi kigger på, om vi kan komme til at lave sådan en kampagne der med en pakkeløsning. Ja, der bliver også spurgt til sådan noget lavpraktisk, noget det her med, altså når nu man får sådan en stikledning ind til huset, skal haven så graves op, eller hvordan, hvordan? Så vi er nødt til at grave haven op på, fordi her så tror jeg er nede i jorden. Okay. Men det er altså de 25.000, det er jo med ræs. Okay, så der... Det er jo ikke med, vi render ikke og planter en små påskeliljer og sådan noget. Nej, men I efterlader det pænt. Vi lægger den i indkørslen, og så graver vi deres belægning op, men så lægger vi den også igen. Og er det hen over græsplænen, jamen så bliver det jo pænt rettet ud, og det bliver sået græs igen. Så må man altså leve med, at man skal vente med, at græsset vokser op, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg vil også gerne lige tilføje, at det er sådan, at på viderefjernvarme.dk, der har vi lavet sådan en rejse til fjernvarme, sådan så man kan gå ind og se, hvad er det for nogle step, man skal igennem for at få fjernvarme. Meget fint. Og man er naturligvis også altid velkommen til at ringe til jer. Ja.
Og så bliver der spurgt til det her. Ja, det er bare, der er også et spørgsmål omkring det her med ombygning, og jeg går ud fra, at det er noget med varmesystemet, men altså hvis man har et eksisterende, for eksempel naturgasfyret varmesystem, så er varmesystemet vel, som det er, og der, man skal ikke lave noget yderligere ombygning, hvis man får fjernvarme. Er det rigtigt? Altså, det er jo, altså, det er fuldstændig som på et gasfyr, eller man fjerner gasfyret, og så står der to, kommer der to ledninger, eller står der to rør i huset, som man så lige tilslutter den her fjernvarme. Okay, det er godt. Så kører det ligesom tidligere. Godt. Så. Ja, og lad os lige se, hvad har vi ellers her? Jo, altså, der bliver jo spurgt, altså jeg kan jo ikke, der bliver jo spurgt meget specifikt til nogle kvarterer her, kan jeg se i chatten. Og altså det vi må holde fast i, at det kan vi ikke rigtig svare konkret på enkelte kvarterer, vel? Altså det er vel det. Altså vi havde jo billedet op tidligere, hvor man kunne så se, hvilke kvarterer man nu og her kunne få fjernvarme i. Ja. Og det jeg ved i hvert fald, jeg får en hel del timer her hen over det næste års tid, ved at sidde og kigge områderne igennem for om vi har mulighed for at få altså konvertere de øvrige områder til fjernvarme. Ja. Så i løbet af 2021, der ved vi i hvert fald meget mere med hensyn til nogle årstal. Godt. Så det er noget, man skal holde sig orienteret hos jer, eller et nyhedsbrev, eller et eller andet måske, man kan gøre for at holde sig opdateret. Man kan... Det kommer også til sidst i præsentationen. Ja. Undskyld. Godt. Jamen så må I bare... I skal bare, hvis der er noget, I mangler, så må I hellere få det... Så skal I bare køre, så skal jeg nok afbryde, hvis det er. Men hvis I lægger mærke til den venstre side af skærmen, fjernvarmeprisens udvikling, så vil I kunne se et forløb over de sidste 12 år. Man må jo sige, at den øverste linje er den samlede pris på det, vi kalder en variabel og en fast afgift. Og vi har jo været rimelig stabile over de sidste 12 år. Så det er det, vi arbejder med at holde omkostningerne nede, og så vi kan fortsætte de her kurver. Ja. Yes. Jamen, jeg vil fortælle lidt om, hvad er det for nogle fjernvarmefordele, der er ved at få installeret fjernvarme. Først og fremmest så er fjernvarme nemt at få installeret. Og det er sådan, at når vi tilbyder de her pakkeløsninger, jamen så er det ekstra nemt, fordi at vi sørger sådan set for det hele. Det vil sige, at det eneste, du skal tage stilling til, det er egentlig, om du vil have fjernvarme eller ej. En anden fordel, det er, at fjernvarme er selvkørende fra dag 1. Det vil sige, at rent teknisk, jamen der har det her fjernvarmeanlæg, det har en automatisk klimastyring. Det vil sige, at når det bliver varmt udenfor, jamen så lukker det automatisk, og omvendt, når det bliver koldt udenfor, så tænder det også igen. Så er det så også sådan, at vi i Hvidovre har en gratis serviceordning, som alle parcelhusejere kan få. Ja. Så er det så også sådan med fjernvarme, jamen at det er pladsbesparende, og det er lydløst og lugtfrit. Det vil sige, hvis du for eksempel har et mindre fyrrum, jamen så kan du få en anden, mindre, mere fleksibel løsning. Så er det også sådan, at fjernvarmen kræver heller ikke nogen udvendig plads. Og det er sådan set også, ja, som det står, det er lydløst og lugtfrit. Det er også nemt og driftssikkert. Det er sådan, at vi overvåger fjernvarmesystemet 24/7, så det vil sige, at hvis du står om natten, og vi pludselig mangler varme, så er det sådan, at du kan få hjælp fra en af vores driftsmedarbejdere, som kan hjælpe dig. Så er det så også sådan, at med fjernvarme kan producere både varme og varmt vand samtidig. Så er det også sådan, at fjernvarme, det er jo en ældre teknologi, og det har eksisteret i mange årtier. Og det er faktisk sådan, at det i dag, der leverer, eller der er det 3,6 millioner danskere, der har fjernvarme. En anden fordel er, at fjernvarme, den er usynlig, eller det vil sige, at der er faktisk sådan, eller der er faktisk 102.000 meter fjernvarme og rør, der er begravet i jorden i Hvidovre, som faktisk leverer fjernvarme til 42.000 slutbrugere. Og for dig vil det også betyde, at den også bliver usynlig udvendigt. Det vil sige, at du vil ikke kunne se, at du har fjernvarme udenfor.
Ja. Den sidste fordel, det er, at fjernvarmen, den er forsyningssikker og grøn. Altså fjernvarmen, det er jo en fleksibel opvarmningsform, der kan benytte flere forskellige varmekilder. Ja. Ja, tak. Det sidste slide, det handler om, jamen hvad er det så, der kommer til at ske i det næste år? Jamen bare lige for at summere op, jamen altså, så ved vi mere om, hvad er det, der kommer til at ske med fjernvarmeudbygningen. Og vi håber også på, at vi bliver i stand til at kunne sætte nogle årstal på de områder, hvor der ikke er fjernvarme. Så regner vi også med, at vi vil kunne tilbyde en pakkeløsning til de eksisterende fjernvarmeområder. Som vi så selvfølgelig også skal have vendt her på det her bestyrelsesmøde i december. Ja. Og sidst men ikke mindst, så er der noget med nogle informationer. Og det er sådan, at hvis du bor i et eksisterende fjernvarmeområde, så er der et nyhedsbrev. Og det tilmelder du dig ved at gå ind på viderefjernvarme.dk, så faktisk på forsiden, der står der, jamen, at der er et nyhedsbrev, du kan tilmelde dig, og så står der også, udover det, står der generelt nyheder for fjernvarme i siden af. Hvis det er sådan, at du bor i et udbygningsområde, det vil sige et område uden fjernvarme, jamen, så har du mulighed for at skrive dig op til fjernvarme og vise, at du er interesseret i fjernvarme. Ved at skrive sig op, så betyder det på grund, at du får tilsendt nogle opdateringer, for eksempel i forhold til varmeplan eller udbygning af fjernvarme og for eksempel de her årstal. Og du vil også kunne få sendt noget informationsmateriale eller kontrakt, når det er, at du har mulighed for at få fjernvarme. Det vil du kunne få tilsendt til din e-mailadresse. Jeg skal lige tilføje, at ved at skrive sig op, så det er ikke ensbetydende med, at du forpligter dig til fjernvarme. Det er bare en interesse. Så det er bare lige understreget. Ja, og man kan altid afmelde sig igen, hvis man har lyst. Ja. Ja, men der sker lidt, det er bare fordi, du sker der igen lidt over i chatten her. Altså, der er noget, som jeg godt kan forstå, som er lidt, som måske står lidt uklart. Det er jo det her, fordi vi har hele tiden sagt, at hvis man bor i et område, som er planlagt til fjernvarme, kan man ikke få tilskud til fjernvarme. Men så er der selvfølgelig nogen, der spørger, hvordan ved jeg så, om mit område er defineret som et sted, hvor der kommer fjernvarme? Altså, hvordan kan man vide det, om man bor i et område, som er planlagt til fjernvarme eller ej? Først og fremmest så kan man læse det på de kort, jeg viste indledningsvis. Og hvis man er i tvivl, så er man meget velkommen til at ringe til os. Okay. Det er sådan set det meget korte svar. Ja, så man skal simpelthen bare henvende, hvis man er usikker, hvis man er i tvivl om, hvor ligger jeg henne her, så skal man bare henvende sig til jer, så kan man få et svar. Nemlig. Godt. Ja, så er der også noget, der bliver spurgt om en del. Det er nemlig det her med, og det er jo rigtig svært at svare på, fordi det afhænger af mange ting, men prisen sammenlignet med naturgas. Altså, det afhænger jo, som Amro allerede har været inde på, af folks, hvordan ser huset ud, og hvordan bruger man huset, osv. osv. Men økonomisk skulle der vel være en lille gevinst, der også ved at skifte til fjernvarme, eller hvordan hænger det sammen sådan i store tal? Altså, der er en gevinst, men den er ikke ret stor. Okay. Altså, gaspriserne er jo styrtdykket her de senere år. Ja. Så gassen er faktisk en ret billig varmekilde, men altså, vi kan stadig godt følge med. Men der kommer jo så stigende afgifter på naturgassen, som vi ikke får. I hvert fald ikke det, der skal i kortene. Så der kan man forvente, at der vil fjernvarme få en fordel. Ja, og det er jo faktisk vigtigt. Hvis man gerne vil have en mere specifik udregning i forhold til, hvad for en forbrug man har med naturgas, så igen vil jeg henvise til viderefjernvarme.dk, fordi at der er det muligt, at hvis du for eksempel har olie, eller hvis du har naturgas, jamen så har vi lavet en beregner, hvor du kan indtaste dit forbrug, og så sammenligne den, hvad fjernvarmen kommer til at koste i forhold til naturgas eller olie. Okay, og det er i hvert fald også vigtigt at få sagt, at vi kan jo godt se, at det er jo allerede signaleret fra regeringens side, at naturgasafgifterne kommer til at stige. Så på den måde, så vil det økonomiske incitament jo altså, hvad skal man sige, kun blive bedre i forhold til at skifte til fjernvarme. Vi er meget glade for de seneste pakker. Ja, det kan jeg sandelig godt forstå. Det er også godt.
Ja, og så er der sådan lidt, og det er måske også her, hvor vi måske lige skal have Charlotte på banen, fordi der bliver spurgt til det her med, altså er det en god idé det her med at snakke om varmepumper i tæt bebyggede områder, hvor man jo strengt taget måske burde satse på fjernvarmen, eller hvad? Altså hvordan, altså er der, jeg ved godt, det måske ikke er noget, som Charlotte og Hvidovre Kommune har direkte indflydelse på, men kunne man ikke, altså jeg kan godt forstå spørgsmålet, altså hvad er strategien i forhold til, om der skal satses på det ene eller det andet i de her lidt mere tæt bebyggede områder? Kan man give et svar på det, eller hvordan er der noget at sige om det? Ja, det er der helt sikkert. Det prøvede jeg også sådan lige at berøre i min korte opstartsintroduktion, som jo handlede om, at i tæt lav bebyggelse, der kan man ikke anbefale varmepumper, fordi der er rigtig, rigtig mange, der får støjgener. Jeg ved godt, I siger, at de larmer ikke særlig meget. Det skal jeg ikke kunne svare på. Jeg hører bare fra de andre kommuner, hvor der er installeret mange varmepumper, at der er rigtig, rigtig mange klager. Rigtig mange nabosager. Så derfor er vores strategi her i Hvidovre Kommune, det er, at vi skal have noget grønt fjernvarme ud i alle de her områder, hvor der er villager og så videre, ikke? Altså ja. Tæt lav bebyggelse, der ser vi ikke, at det kun er rækkehuse. Det er i det hele taget, altså et plans bolig eller to plan, ikke? Altså det gælder også i parcelhusområderne. Det gælder også parcelhusområderne, ja. Ja. Og det vil sige, det er også Hvidovre Kommunes strategi ligesom at arbejde for, at fjernvarmen får 100% dækning i virkeligheden i Hvidovre i et eller andet omfang. Ja, det har politikerne besluttet allerede for en del år siden, og det er så kun, hvad skal man sige, det er jo lovgivningen, der har gjort, at det ikke er blevet udrullet endnu. Ja, der er de her, ja, der er samfundsøkonomi og alt muligt, der har gjort det svært, men nu har vi fået en ny pakke, som gør, at nu skulle det her helst komme tilbage på skinner. Er det ikke sådan, man skal forstå det? Det er præcis sådan, vi ser det, ja. Ja. Godt. Jamen altså, så tror jeg faktisk også, at vi er ved at være igennem det meste. Nu prøver jeg lige at scrolle ned igennem og se, om der er noget her. Der er en enkelt, der skriver, at det er bare lidt til vores venner hos fjernvarmen. De har været inde og prøvet at skrive sig op. Den midter fejl, det ved jeg ikke. Det er jo svært at vide, men det er bare lige en, der skriver det. Ja, så tror jeg faktisk efterhånden, at vi har været rundt om det meste. Der er ikke så meget mere, der kommer ind. Men det kan være, at du så lige vil runde af, Charlotte, og lige sige de sidste ord. Ja. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der kom. Og så vil jeg sige, at det her det er jo blevet optaget, og vi lægger det på forsiden af hvidovre.dk, så man kan gå ind og se det, og så alle jeres naboer kan komme ind og se det, alle dem, der ikke kunne være her i aften. Og der skriver vi også de kontaktoplysninger, både som Amro havde til Spar Energi, og også kontaktoplysninger til Hvidovre Fjernvarme, sådan så at man nemt lige kan få dannet sig et overblik over, hvem man skal ringe til, hvis man har yderligere spørgsmål. Og ellers så vil jeg sådan set bare sige tak for i aften, for jeg synes, det har været rigtig fint måde. Ja, men i lige måde. Men så er der vel ikke andet tilbage end at sige tak for nu, og tak for et spændende snak. Det har været en fornøjelse. Det er godt. Tak for nu. Tak for nu. Hej.